Danskraft.dk har fundet tingfinderen. Yes, det er mig. Og hvad er det, du kan? Jeg kan det, at jeg kan nogle forskellige streetet festival tricks, som jeg har tænkt mig at vise jer nu. Lektion 1, det er hvordan man får stifter med ind på festivalarealet. Og der starter man med at finde en pose, man kan have stifterne i. Så det gør vi lige. Og så tager jeg så de 10 stifter og putter ned i her nu. 7, 8, 9 og 10. Så er to mere. Så er det så her, det er godt at være hiphopper. Så er to mere. Det er det, hvis vi lige kan få lov at filme hernede. Og det er vigtigt, at man er hiphopper, så man har noget god plads her omkring underlivet. Og så putter man simpelthen alle ølene herind. Det føles godt. Der er jo ikke noget, der er mere kærtegnende ved ens pik end stifter. Så det man gør, når man kommer op til køen, det er simpelthen, at man starter med at gøre sådan her. Og så når man går igennem og bliver kropvisiteret ned bag på ryggen her, så skifter hun til at ville kropvisitere mig foran, og i det hun gør det her, der gør jeg lige sådan her. Og så går jeg igennem. Lad os prøve at gå op og se, om det virker. Nu er vi så kommet igennem, og så er det så vigtigt, at man ikke afslører hemmeligheden for tit, fordi at de der luskede sataner, de kan godt finde på at stå og kigge hernede af, om der er nogen, der får sådan et triumferende smil på læben. Så er det vigtigt at gå lidt væk, før man ligesom viser glæden over det, man har gjort. Og alle ved jo, smuglede øl, de smager bedre. Det gør det.